Hej YouTube. Ja. Jeg vil lige lave en lille blog om, at på min kanal, der vil jeg begynde at lave mange sådan boomeranger. Så på et tidspunkt, der skulle der gerne på min kanal komme noget med nogle boomeranger, jeg har lavet, og måske også, hvordan man laver nogle. Måske der en af mine venner, som der også har en YouTube-kanal, han laver måske en intro til mig. Og så der skal der stå The Boomerang Dude. Jeg kan nemlig godt lide boomeranger. Jeg gad ikke lige at filme med min iPad. Den er ikke lige så god til at filme. Så jeg gør det bare med min iPhone. Det er min iPad. Og måske kommer der også nogle gameplays på min iPad. Jeg gider ikke rigtig computer. Der er også sket et eller andet med vores computer, så den virker ikke helt. Det er ret irriterende. Nå, men jeg vil have nogle flere subscribers. Bye bye. Okay, jeg gider ikke lige sige bye bye nu. Jeg vil gerne lave noget mere. Hvad skal jeg lave? Hvad skal jeg sige? Nå. Lige om lidt, der laver jeg lige en video om en kanon, jeg har lavet.